Hej Mikkel, i dag vil jeg vise beviset for en topunktsformel. Det er således, at hvis vi har 2 punkter på en graf, x og y, og x2 og y2, så kan vi udregne a og b med formlerne. A er lige med log y1 minus log y2, divideret med log x2 minus log x1. Hvis vi vil regne b ud, så kommer den til at hedde y1 divideret med x1 i a'ene. Det første vi kan gøre, det er, at vi skal sætte graferne ind i forskriften. Så det kommer til at hedde b gange x1 opløst i a er lige med y2, b gange x2 opløst i a er lige med y1. Grunden til, at vi kan skrive det sådan her, det er fordi, at y2 er det samme som b gange x1 opløst i a, og y1 er det samme som b gange x2 opløftet i a. Så det er derfor, vi kan skrive det ind på den her måde. Så har vi et snedigt træk, der fjerner b. Og på den måde, vi gør det, det er, at vi siger, at b gange x2 opløftet a er lige med y2, og b gange x1 opløftet a er lige med y1. Når man gør den her slags, så skal man gøre det samme på begge sider af lighedstegnet. Og det kan man sige, at vi stadig har gjort, selvom det ikke er skrevet helt ens. For som jeg sagde heroppe, så er y2 det samme som b gange x1 opløftet a, og det samme med y1. Så vi har gjort det samme på begge sider, det er bare skrevet på 2 forskellige måder. Og på den måde så går b ud med hinanden, og så kommer den til at hedde x2 opløftet a er lige med y2, og x1 opløftet a er lige med y1. Så skal vi i gang med at isolere a. Og den måde vi gør det på, det er, at vi lige starter med at skrive det op sådan her. x2 opløftet a er lige med y2, og x1 er lige med y1. Her bruger vi reglen for potensregning. Altså det her med p gange q opløftet m er lige med p i m divideret med q i m. Men det er ikke lige nu, vi skal bruge det. Så her i 2, så skriver vi log x2 opløftet i a divideret med x1 er lige med y2 divideret med y1. I tredje ting, der vil vi godt have ophævet vores parentes. Og den måde, vi får ophævet vores parentes på, det er, at vi ganger log x2 og dividerer det med y1. Fordi så ovenover her kunne vi se, at vi havde en parentes, som skulle ophæves, og det har vi så fået nu. Og så kommer det til at hedde lige med y2 divideret med y1. Så hvis vi går ned her, så kan vi se, at så kommer den lige pludselig til at hedde a er lige med log y2 divideret med log y1. Og det samme gør den nede for log x2 divideret med log x1. Det er så her i 5. trin, at vores logaritmen kommer ind. Fordi at det er sådan, at når man har p og q opløftet i m, så må man sige det samme som det er det samme som p i emne opløftet i q i emne. Så det vi har gjort her, det er, at vi har sagt a er lige med log y2 minus log y1, divideret med log x2 minus log x1. Så her kan vi egentlig sige, her har vi egentlig fundet beviset for a. Nu mangler vi bare beviset for b. Og her skal vi så kigge på ligningen, der hedder b gange x1 opløst i a er lige med y1. For at få b til at stå alene, som vi skal her, så skal vi dividere med x1 i a'ene på begge sider, da b så kommer til at stå alene. Så det ser således ud, at man siger b gange x1 opløftet i a, divideret med x1 opløftet i a, det bliver så lige med y1 divideret med x1 i a'ene. Og så kan man hernede se, at det i alt kommer til at hedde b gange y, eller lige med y1 divideret med x1 i a'ene. Så her har vi egentlig de 2 beviser for, hvordan man finder frem til topunktsformlen.